jeg hedder Ulrik Ræk, og direktør for Vigtech, som har en stand her på Bilden Green i hjørnet her. Vi viser lidt om, hvad vi arbejder med, som er, hvordan man ligesom kan etablere og udnytte vegetation, det grønne, fra det tørreste tørre og proteine og til det vådeste våde, når vandet ligesom løber fra tagen ned, sandsynligvis gennem nedløbsrør og ud i terrænet eller ud på vejene og ud i nogle render og ud i nogle grønne, mere fugtige områder, måske ud i en kanal eller en sø eller dam til sidst. Og der er vegetationen, udover at den ligesom gør det rart for folk at bo i en by, selvom den er tæt, at der er noget grønt inde på alle mulige niveauer, så medvirker det grønne også til at både sådan rent teknisk til at holde på jorden, men også til at holde på vandet og dampe vandet, så der ikke løber så meget vand til kloak eller i værste fald til oversvømmelse. Så det er at ligesom sikre det grønne inde i det mere og mere tætte bymiljø, det er ligesom gået op for byplanlæggere og byudviklere, at det er det, man må tænke noget mere ind fra starten eller bygge ind efterfølgende, hvis man lige pludselig har fået belagt det hele eller bygget det hele alt for tæt for at gøre det til at trives i det daglige for at undgå de her oversvømmelser og for den tilskyld også den almindelige belastning af rensningsanlæggene i det daglige. Der er en gennemgående tanke med de ting, vi arbejder med, at de skal være relativt enkle og både at anlægge og drifte. Og det der sådan meget spændende, sofistikeret, man kan måske se andre steder med, at planterne gror ud af væggene, og de skal bare lige styres med lidt vandingsautomatik og sådan noget. Det har vi altså valgt ligesom at holde os fra. Det er flot og spændende, når det bliver anlagt og når det virker, men det er ikke, i det lange løb er det jo ikke så robust, og det er meget mere ressourcekrævende, og vi ved heller ikke ligesom hvor holdbart det er. De ting, vi arbejder med, de systemer, vi arbejder med, er meget gennemprøvet, de er opdateret ligesom til dagens standarder, og der handler det meget om, at vi i forvejen for eksempel isolerer vores bygninger meget, det vil sige, at vi har rigtig tykt isoleringslag på tagene, og der er ikke plads til så også en masse jord og alle mulige planter der. Der arbejder vi med de her lave tørketål planter, og så siger vi ligesom isoleringslaget, det ligger under vandtætte membran, og over membranen, der er ikke ret meget jord, og der er kun nogle få planter, der kan gro, og de bliver jo ikke så høje og vilde, at de skal slås hele tiden, og de er brandsikre, og de har ikke rødder, der kan gro ind alle mulige steder osv. Spektret ikke bare har en enkelt løsning, som vi booster ud med, men en enkelt produkt, eller nogle enkelte produkter, som man kan pille for en hylde, men altså, vi har ligesom et bud af hele spektret fra netop fra tagvegetation og så til ud i det vådeste vådesum, og fortsat af det der med, hvordan man kan anlægge og udnytte vegetationens tekniske og miljømæssige egenskaber. Det er der ligesom en rød ledetråd i det, vi arbejder med.